10 km vest for Horsens ligger det topsikrede statsfængsel Østjylland. 228 fanger afsoner domme for alt fra tyveri og vold til drab og terrorisme. Omkranset af flere kilometer sikkerhedshegn og mur, bliver fangerne overvåget døgnet rundt af 200 kameraer og fængselsbetjente. Så smasker jeg bare ind. Krimi 5 følger de to erfarne fængselsbetjente, Lotte og Karina, der begge arbejder i fængslets afdeling C. Her kan interne magtkampe i en rå hverdag ofte ende med vold. Den gik jo lige ind, og så satte den sig ind i knoglen. Jeg nåede lige at trække mit hoved til mig. Det er slet ikke glad for. Det er endnu ikke lykkedes nogle at flygte fra statsfængsel Østjylland. En af de indsatte på afdeling C er Erbas på 46 år. En af de få, der er idømt forvaring. Forvaring er den eneste straf ud over livstid, som er uden tidsbegrænsning. Erbas har et langt synderegister med vold. Han er blandt andet dømt for at skyde tæerne af en mand. Erbas har været inde og ude af danske fængsler i de seneste 25 år. Jeg kan kun se mig som forvaringsdømt her i selve fængslet lige for tiden. Der kommer nogle gange på stykker, men de vender hurtigt tilbage til Hester Vestersen, og de er rigtig syge. Jeg er ikke dømt helt syg. Jeg er helt normal, så derfor skal jeg høre til fængsel på ubestemt tid. Er det ved en forvaringsdom, at det er en person, som bliver anset for at være så farlig, at vi ikke er sikre på, at vi som samfund er interesseret i at lukke indsatte ud igen. Nogle gange så slås jeg også, selvom jeg ikke må. Selvom jeg er lige blevet dømt for vold. De mener, jeg har smasket ind ned, men jeg ved ikke, om det passer. Altså, det gør det nok. Så er det. Jeg har altid haft vold tæt på min krop. For mig der er det som hele tiden vold og vold og vold. Jeg forsvarer mig selv. Hvis en, der generer mig, selvfølgelig jeg skal jeg genere ham igen. Hvis en han slår mig, så slår jeg igen. Det er klart. Det vil være en, der gør. Ja. Jeg kan ikke bare holde mig tilbage hele tiden. Lige for tiden der har jeg holdt mig ro 3-4 år. Fordi fængslet siger, at jeg skal holde mig ro for at komme ud. Siger dommeren også. Jeg holdt mig ro 4 år lige pludselig. Så kan jeg ikke mere, fordi folk de pisser op og ned og ryger på en og bagtaler en. Siger jeg dit og dat og bla bla. Bang, så smasker jeg bare en ned, ikke også andre igen. Så derfor siger de, at jeg stadigvæk er farlig, og jeg kan ikke komme ud. Og... Er du det? Nej, overhovedet ikke. Jeg er bare ganske almindelig, ligesom folk er udenfor normalt. Lever bare et fængselsliv. Jeg tror, fremtiden for Erbas måske ikke er så lovende. Jeg håber, at Erbas kommer videre, og der sker noget godt i hans liv, men jeg tror på det, det er sådan en helt anden snak. Erbas har siddet i isolation en måned, fordi han har været op og slås i fængslet. Derfor har han ikke fået kostpenge, og nu er køleskabet tomt. Du har da fået en forplejning, har du ikke det? Overhovedet ikke, mand. Nå? Jeg fik kun 4 kroner i torsdags. Værsgo. Der er ikke og så meget står der en kvindelig vagt og tager pis på mig. Ja, hvad skal du over og handle ind for 4 kroner? Jeg siger til en, hold nu op med foran folk, man har gjort mig til grin. Og så klager jeg over dig, hver gang du er på arbejde. Er det du vil? Undskyld. Og alle folk, de laver med, der er ikke en, der inviterer en til mad og sådan noget. Sådan, sådan. Er det rigtigt? Rigtig lortested, det her, man. Fucking Horsens. Det er et straffested. Alle folk bliver straffet her. Det er et fængsel, Erbas. Mike på 29 år er i gang med at afzone den sidste del af en dom på 18 måneder for trusler og vold. Mike er blevet stukket ned flere gange og er berygtet for aldrig at vende ryggen til et slagsmål. Der stod en foran mig, ikke ringen anden. Og så stod han med sådan en totemslager med det der med jern i enden. Så stod han mig 4 gange hurtigt, en gang hver tænding og så heroppe. Jeg ved ikke, om I kan se jernet, men... Så begyndte der så at løbe med blodet ned her, så sagde jeg på engelsk, at det var dumt. Så tog jeg ham og fyrte ham ind. Men jeg har bare ikke lige set de der 7, der stod bag ved mig. Så røg jeg bare ned. Men jeg kunne ikke mærke, at det blev stukket ned. Det gør ikke ondt. Man kan ikke mærke det. Ukrudt forgår jo ikke så let.
Jeg tror ikke på helt mere. En millimeter fra mit hjerte har der skudt. Og de mål til kniven var så langt her. Så jeg holder op med at tro på helt med alle de ulykker her, hvad de gennem. Bare ikke nok her. I kan se, jeg har haft noget tid. Så det der med held, det tror jeg ikke på mig, at det er slut. En fornemmelse, der bliver til virkelighed, da der senere opstår en voldelig konflikt med våben på afdeling C. I det topsikrede statsfængsel Østjylland er et besøg udefra et tiltrængt frirum fra dagligdagen bag tremmer. Hej, ved du hvad? Vi har et besøg, eller vi har en indsat, der hedder Michael. Han skal ned og besøge sin mor nu her. Michael er professionel tyv med diagnosen ADHD. I øjeblikket afsoner han en dom på 6 måneder for tyveri. Det er min mor, der bare kommer ud og lukker besøger på. Jeg kan ikke kalde det der hoved, jeg kender rendet. En af mine kammerater, en der hedder Dennis. Så jeg sendte et besøg til, eller jeg sendte 2 til min mor, så når hun kunne få en, og så kunne hun give Dennis en. Ja. Under bekendtskabsforhold, der havde så skrevet en ven, og jeg havde udfyldt stort set til Dennis. Så tilføjer han bolle for en ven. Ja, så dengang jeg fik kræftsigelsen på, op at den var sendt ind. Men stod der bolleven. Så tænker jeg, at det er godkendt. Så stod der kraft, det er også bolleven. De gør meget for at tage sig godt ud. Altså, blive nyklippet og pæne i tøjet. Og de skal have en god tid, fordi det er så vigtigt for mange, at der er nogen, der vil komme og besøge dem. Min mor? Ja, så er det jo så af med det hele. Han skal lige have min skolenummer. En stor del er det has, vi har i fængslet, kommer desværre ind i rektum. Og hver eneste gang, at et indsat har været uden for fængslets mure, det kan være til læge eller til advokat, eller hvis de får besøg, så skal vi gennemvisitere dem. Tjek ure, om det er nogen, hvor man kan have hulrum i, smykker. Afklæde kvinden eller manden. Tjek i øregangen, mundhuler. Hår, under bryster og under testikler, alt. Men vi har bare ikke kompetence til at undersøge i rektum, heldigvis. Det skal der en læge til, og det har vi ikke ressourcer til at få en læge til at være der, hver eneste gang, der har været en indsat ude for murene. Så tager vi lige armen. Lige vender om. Ja. Ja, lige fødder. Det var godt. Yes. Og det var så rutinen. Så det er den vej, at det er kommet meget af det. Altså, jeg fik ikke sat tungt mere. Det må være sådan en eller anden miljøskade, eller noget, man kalder sådan. Det var så det. Så er det bare i det hele igen, og så vi er til besøg. Pizza med bøf og 2 sandwich med rejsalater, en med kyllingeslag og så op i det gamle fængsel, der måtte de jo have madvarme ind, hvis det var overskueligt og sådan noget, så kunne man få noget pizza eller et eller andet udefra, du ved. Men her, der er det også der skal komme med. Men okay, kan det holde sig varmt hele vejen hjem? Det er så lige spørgsmålet. Michael er nu endelig klar til at møde sin mor, der venter i besøgsrummet. 359. 59, nu må du så være det var skinkesalat og pizza med bøf, og så er der en med skinkesalat og søs. Så jeg har lige lavet lidt tom. Det er rent luksus. Det er heller ikke hver gang, jeg har været så flittig, men for det meste. Tilbage på afdeling C er adskillige fængselsbetjente tilkaldt til en overfaldsalarm. Det viser sig, at 29-årig Mike er blevet overfaldet af en af de andre indsatte. Og så bliver der kaldt på noget personale på os, at nu foregår der et eller andet, og vi løber derop. Og vi kommer så derop og ser, at Mike står med hånden på armen, og der er blod over det hele. Og Mike siger, han stak mig, han stak mig, han stak mig. Og så kom de så flyvende alle sammen, alle vagterne. Og så fik de ham så ned, og så kunne de godt se, at jeg blødte helt vildt. Og så råbte de, han er våben, han er våben. Så skal jeg lukke de ned til her, ned til hans værelse igen og smide ham med håndjernet. Og der er sådan en smule panik på. Vi får så fjerne ham. Vi kan se, der har stukket Mike. Får ham hen på egen celle og får fjerne alle de andre indsatte. Og får
snakke med Mike om, hvad der er sket, og få kigget på hans arm, og finder så ud af, at han er blevet stukket med en kartoffelskræller. Jeg så godt, at han havde et eller andet i hånden, og så var vi så op og skubbede til hinanden og sådan noget. Jeg holdt ham på afstand, fordi han flere gange sådan stak ud efter min hals. Og så tog jeg ham så der til sidst, hvor jeg tæller til sidst, og tog min arm op, og så tænkte bare, fuck det, og så tog jeg så der, så satte den så fast i min arm. Hvis den er sat i min hals, så tror jeg ikke, jeg havde sat den. Den gik jo lige ind, og så satte den sig helt ind i knoglen. Nu er heldigvis store muskler, så det er altid dem, der passer på mig. Jeg har min krop, det tager jeg som mit eget skjold. Ham, der overfaldt ham, var jo 1,5 meter høj og vejer 40 kilo, og så står han over for Mike, der er 2 meter og træls, og ja, stor og pumpet, så der er jo nok en hel del ære i at have taget Mike på den måde. Så jeg tror, det handler meget om magt og ære, og selvfølgelig nok også noget om nogle stoffer, som vi ikke rigtig ved så meget om endnu. Ifølge Mike er netop et pres om indsmugling af narkotika skyld i overfaldet. Der var en, der spurgte mig nedenunder, om jeg godt ville begynde at så smule ind, og så hvordan jeg kunne sætte på afdelingen med en stikker, som skulle være en af mine venner, og det kunne jeg slet ikke fortælle hende sammen, at så skulle jeg tage 2 billiardkugler og komme i en sok, og så skulle jeg gå ned og smadre ham. Og så sagde jeg til ham, prøv at det går altså ikke det der, jeg har kun 2 måneder tilbage, så jeg glemte det. Og det er også en af mine kammerater. Og så også plus, at han havde sgu smule stoffer ind for ham. Og så sagde jeg så, jamen det skulle jeg lige tænke over. Så kunne vi mødes ude på altanen igen kl. 9. Og så regnede det som automatisk med, at når jeg ikke kom ud på altanen kl. 9, at han tog det som nej. Og det har han så også gjort. Og så tror jeg, at han har bestilt en eller anden til at stikke mig ned for 10 gram has. Det er sygt. Jamen, jeg, altså 10 gram has, jeg skulle da mindst 1 kilo eller 1 tons være.